Han lægger overhovedet ikke mærke til mig. Jamen det må du da så få ham til. Hvordan det? Du må naturligvis være lidt imødekommende. Hvordan gør man det? Ja, hvordan gør man det? Nu er jeg dig, og du er Sigismund. Er jeg Sigismund? Ja, og jeg er dig. Hvad gør en pige, hvis hun ønsker, at en mand skal lægge mærke til hende? Det ved jeg ikke. Det ligger først og fremmest i gangen. Se på mig. Hun lader sig slet ikke mærke med, at han er der. Så vender hun sig ligesom tilfældigt at få øje på ham. En bænk. Man sætter sig yndefuldt og elegant, anbringer det ene ben over det andet og lader ham se en anelse af smalbenet. Så kan man altså også godt tabe sit lomserklæde. Men nej, det er gammeldags. Nu er det din tur.